Hallo YouTube, og velkommen til. Mit navn er Torsten Skjold, og i dag står vi inde i et nyt spil. Vi står nemlig i Cat on a Diet, og det handler lidt om en tyk kat, der prøver at tabe sig, man har ret svært ved det. Og jeg har set lidt omkring det her, og jeg har faktisk også spillet første bane for lige at være sikker på, jeg går tingene rigtigt. Det er altså en kat, som er lidt overvægtig og prøver at tabe sig, og det går ikke lige så godt, og man skal simpelthen være, hvad skal man sige, man kan godt sige, at vi skal være katten. Vi skal prøve at få katten igennem sådan nogle baner, og f.eks. her, så skal vi lige skære igennem det her stykke træ her, hook, og så er der masser af cookies. Det gælder om at få den ned i den der cookie-ting. Åh, yes, 3 stjerner, nice. Og det er sådan set umiddelbart det, det går ud på. Og her, lad os lige se her. Hvis vi får den ned her, ja. Nå, yes, okay. Man skal bare få træstykkerne til, okay, man får træstykkerne til at ramme muffinsene. Det kan vi nemt få, kan vi ikke? Det kunne vi sådan det også i et hug. Bare sådan der, nice. Jeg har ikke lige tænkt over, at vi bare kunne skære igennem begge stykker, men vi lærer hen ad vejen. Så er så her, level 2, nice. Så skal vi til level 3. Okay. Jeg tror, jeg har den. Nej. Det havde du ikke, Torben. Ja, for reload. Okay. Den fortæller os noget omkring. What? Ah! Der var en hemmelig ting. Nice. Ja. Yeah. Okay, hvordan får vi, hvis vi skal igennem, her må, nej, Torben, det var forkert. Ej, okay, vi kan ikke sidde fast allerede nu jo. Kom der, nø, hallo tykke, du skal ned i den bowl der. Kom der, ja, tak, og så, sådan der. Ej, det mener du ikke. Det mener du ikke. Det skal vi altså lige prøve igen. Okay. Sådan der. Ja. Nej, det gjorde du ikke i orden, det der. Nå, men jeg tænker bare, at vi smutter videre til næste level så, fordi umiddelbart så kunne vi ikke, umiddelbart så kunne vi ikke finde ud af at få den der på 2 eller 3 stjerner. Okay, så lad os her. De går derhen. Nej. Dammit. Vi fik 2 i det mindste. Vi fik 2. Nej. Og kun 1 stjerne. Jeg tror, vi bare skal gå efter at gennemføre. Det er ikke det, vi så er ud i. Det her, det er simpelthen ikke noget, jeg er god til. Okay. Jamen lige igennem. Ja, det var vejen frem. Håber jeg. Kom nu ned i bowlen med dig. Kom der. Nej, det var ikke godt nok, det der tårten. Altså. Hvis vi prøver at skære lidt mere lige. Sådan der. Ah, Torten, det der, det skal jo stoppe med. Okay. Jamen, så må vi bare skære sådan der. Nej. Hvad for en vej skal vi skære? Okay, lad os se her. Hvis vi nu skærer. Sådan der. Ja. Ja. Vi er ved at være der. Vi er ved at være der. Okay. Okay. Så lad os se her. Hvis vi skærer her, så rører den ned der. Lad os prøve det. Nej, jeg skulle have skåret. Nej. Okay, hvad gør de her op? Hazard shield. Okay, den har vi ikke brug for. Den har vi heller. Jo, måske. Ja. Lad os lige se her. Ah, Torten. Du er måske bare, du ved. Altså, jeg ved godt, det her det er måske lidt en cheaty måde, men ja. Det er måden, vi må gøre det på. Nu håber jeg, vi får mere end en stjerne. Sådan. 15 forsøg brugte vi. Wow. Selvfølgelig fik vi kun en stjerne. Okay, lad os her. Okay, og der er et kostyme. En pande. Åh, hvor fedt. Kan vi putte den på med sammen, eller skal? Nej, det kan vi ikke. Okay. Og han ruller. Dong. Og han ruller ned i hullet. Klok.
Jeg tror godt, man kunne have gjort den her på et forsøg. Ja, det kunne man godt. Men jeg tænker, at to forsøg, det er godt nok for os, fordi vi ikke ligefrem det bedste til det her. Den der tager vi lige om, når den der tager den. Så er det sådan her. Oh. Ej, hvor fedt. Ui, vi slider. Oh, får vi... Nej! Dammit! Så ryger han bare ud over. Hvad er det for noget? Okay. Prøver vi en gang til. Og vi slider. Ja. Og... Nej, okay. Lad os lige se her. Jeg kan se, at der... Der var noget fængsel. Okay. Okay. Det ligner lidt en indbryder... Eller udbryderkat, så. Hvad så? Ja, og... Det var måske ikke så smart der. Jo. Nej. Okay. Det kan vi godt gøre bedre. Lad os lige se her. Ja. Og nu skal du bare presse på. Okay. Det virkede ikke så godt. Ikke efter planen i hvert fald. Men nu ved jeg lidt omkring, hvad jeg skal have gjort. For at vi kan... Nice. Vi fik alle tre muffins. Fantastisk. Åh, tre stjerner. Nice. Okay. Den her, vi skal have den der ned, Er det ikke bare sådan her? Nej, det var det åbenbart ikke, Torben. Sådan her. Nej. Ej, hvor er jeg dårlig til det her spil. Okay, sådan der, så triller den mere. Ja. Åh, nej. Nej! Jeg kom til at... Hvad hedder det? Jeg kom til at, at hive snoren over. Det var måske ikke så smart. Åh, det der. LOL! Okay. Kan I lide det her, så må jeg meget gerne smide det like. Jeg synes det er i hvert fald lidt morsomt. Chocolover fik vi. Skal vi lige samle nogle hemmelige? Der er bare en hemmelig en her. Mega fede solbriller. Mega fede solbriller kan man tage på, når man trykker escape her. Nej, jo, her kan man... Her? Okay. Lad os tage. Åh, mega fede solbriller. Åh, man kan få mega mange ting. Okay. Lad os tage. Okay. Den her skal vi klare. Der er noget med en kugle der, der er noget med en klods der, der er noget med en... Sådan der. Nej, du er ikke sådan, Torben. Oh, nej. Okay. Jeg tror jeg har den nu. Hvis jeg også skulle ramme sømmet jo. Sådan der. Kom der. Nej, den der. Hej, jeg var jo sikkert brugt den der nummer 3. Ærgerligt. Og det fik vi altså kun én stjerne for. Lad os se her. Kan vi få ham ned? Nej. Jo, jeg har en idé, gutter. Ej, det var for tidligt. Okay, jeg har en idé. Oh. Nej, okay. Jeg har en idé nu. Hvis vi tager her, ja. Nej, så falder den bare af. Nå, det er der ikke noget, jeg ved. Okay, vi klarede det niveau i det mindste, og fik... En stjerne. Jeg synes godt nok, de kunne have givet os noget mere. Men nej. En stjerne. Og op til. Det var måske ikke så smart. Okay. Hvordan kan vi ellers gøre det? Jeg har en idé. Det var måske ikke lige verdens fedeste idé, det der, Torben. Hold, Torben. Hvad er det, du laver? Okay. Ja, det virker. Virker det? Ja, nice, det virkede. Fantastisk. Og vi kan også bruge power-ups, det har vi ikke lige brug for, tænker jeg. Eller var der en, vi ikke fik? Det kan godt være, der var det. Det lå jeg ikke lige mærke til. Er der nogle hemmeligheder? Nej. Okay. Den skal vi ned her og ned her. Der tror jeg, den fik. Du er for tyk, kat. Du er for tyk. Altså. Sådan der, ja.
Det var ikke meningen, fordi så faldt han bare ud over. Lad os lige prøve at gøre den anden vej. Du skal selvfølgelig også lige ramme sømmet, Torden. Det er så svært at ramme de søm. Så falder han også bare ud over. Hvad er det for noget? Okay, jeg har en idé. Nej, nå, ja okay, jeg forstår hvorfor. Ja. Jeg tror bare, vi går efter at gennemføre. Selvom det godt kan være svært, når man ikke rammer sømmene, Torden. Okay, vi gennemførte den i mindste. Vi fik vores smog her, og vi gennemførte den. Vi fik faktisk en stjerne. Anti-muffin. Nå, jeg tror det er, når man slet ikke får nogle muffins i et helt level. Nice. Lad os se. Okay. Hvis vi... går der igennem der. Det hjalp jo mega meget, det der, Torden. Hvis vi går der igennem der. Nej, okay. Jeg har en idé om, at det er sådan lidt mærkeligt cut på det her map her. Ja. Nej, Torden! Hvad laver du? Okay. Så er cut der. Kan vi ikke også lige være dernede? Ej, come on. Okay, det tog os hele tre hits der, men det er der ikke noget at gøre. To stjerner i det mindste. Nice. Okay. Der er et kostyme her. Men det var ikke det, jeg så. Det var denne her. Nå, det er sådan, den flyver opad. Okay. Ja. Og så pres ballon op. Nice. Jeg kan godt lide, at vi har sådan en katteklo, som markør, fordi sådan, når vi springer de balloner, så ligner det virkelig, at vi har... Det var en fejl, der. Så ligner det virkelig, at vi sådan får sprunget ballonen med vores skarpe negle. Nice, og vi fik en ny, jeg vil ikke kalde det dekoration, men ny outfit, det er det, jeg vil kalde det. Tre stjerner. En sæbeboble. Vi fik en sæbeboble. Det var denne her. Aha. Okay. Nå, men jeg tænker lidt, at... Du larmer? Stop med alarm. Den er jeg godt nok ubehøvel i dag. Ja, og så op på den. Nej! Okay. Det er nummer. Okay. Ja. På den. Ja. Nej. Jeg tænker bare, at vi skal gå efter at gennemføre denne her. Det tænker jeg er en meget god idé. Og ja. Kom da. Squeeze dig lige. Ej. Den er, nogle gange så er den altså for tyk, den der kat der. Det er helt vildt. Okay. En stjerne. Vi fik en mindst en stjerne. Okay. Og så. Hvis vi går den der vej. Nej, det var ikke sådan, du vil gøre det, Torben. Vi skal gøre det... Sådan der. Nej, okay. Nu skal jeg lige regne ud. Okay, jeg har regnet ud. Sådan der. Ja. Og sådan der. Ja. Kom der, fede kat. Nej. Den er for tyk, katten. Den er simpelthen for tyk. Jeg kan ikke klare det. Jeg kan ikke holde ud. Sådan der. Nu triller den. Håber jeg. Nu triller du langt nok, kat, ellers så bliver sur. Nej, den triller selvfølgelig mindre end før. Okay, lad den lige se her. Var det bare så? Nej, det var det ikke, vel? Nej. Okay. Hvis vi tager fra der hjørne. Derover og der hjørne. Dernede. Åh, der er trillen. Men den kom ikke højt nok op. Okay. Lad os lige se. Med sådan en der. Ja. Ja, Ja. Nej. Jeg tror snart, vi bruger på en... på en af de der dimser der. Altså.
Ja. Ja. Nice. Nej. Hvad er det her? Nu sidder den bare fast der. Ej, det kan ikke være bekendt. Kan man bruge sæbeproppen? Altså... Nå... Ja, ja, okay. Sådan. Nice. Det var det nemt. Eller... eller noget. Eller noget. Vi fik faktisk 2 stjerner. Nice. Okay. Den anden her skal vi hernede. Ja. Nå, så er der 2 søm. Ah, I get it. I get it. Så når der er 2 søm, så drejer den ikke, selvom man sådan sletter et ene søm. Okay. Åh, det. Nej, jeg gjorde det for tidligt. Den var ellers mega god i første hug. Mega god i første hug. Ah, come on. Ah. Det er din ommer, kan jeg godt se på det hele. Ja. Ja. Og ned og røre op med gummi. Eller hvad hedder det, med tykkegummi. Og så ned i bowlen. Ned i bowlen. Yes. Jeg synes, det er mega... Eller det her spil, det er faktisk mega sjovt. I skulle tage og prøve det. Det koster næsten ingenting på Steam, tror jeg. Altså... Oh, der er lige en mobil, der ringer. Så er jeg tilbage lige om lidt. Så er jeg tilbage, gutter og gutinder, og I må selvfølgelig lige undskylde ved afbrydelsen, men de her næste par uger, der har jeg altså lyd på min telefon, der optager, fordi der er nogle vigtige opkald, jeg skal tage imod, og derfor så vil der også komme nogle afbrydelser, eller mulige afbrydelser. Men vi fik klaret levelet, og det er rigtig, rigtig dejligt. Så jeg tænker bare, og vi fik et Hazard Shield. Okay, nice. Og vi klarer den faktisk på 15 sekunder. Okay, altså, en vikinghjelm. Vi skal så meget have en vikinghjelm. Okay. Hvis vi tager den var sådan der. Nej, Torben. Det var... de ruller. Tiger. Vi fik en achievement, der... Vi gør det forkert. Vi fik en achievement, der hedder Tiger. Okay, nice. Nej. Kan katten ikke være lidt mere fed? Eller lidt mindre fed, hedder det. Se, kan den ikke være lidt mere fed, faktisk? Bare en lille smule. Jeg tænker, vi har brug for en sæbeboble. Ja. Og plop. Nice. Vi er klaret lidt med lidt snud, men er vi klaret det? Og fik 2 stjerner. Nice. Altså, mega chocolopper. Okay. Okay, det var en lægemask. Jeg glemte at tage, hvad hedder det? Jeg glemte helt... Hvad er det her? What? Okay. Pow, brainstorm. Okay, det... Wow, okay. Men vi skal have vores nye vikinghjelm på. Altså. Ja. Jeg kan se, at vi under mig har glemt lidt ting længere. Men vikinghjelmen, den er jeg mega fan af. Jeg har set, der er en pirathat og... En spartanhjelm, Og en kongekrone, og hvor fedt, og en ridderhjelm, okay. I kan godt høre, at jeg sådan er fan af konger og ridder og så videre og så videre. Men lad os lige se her. Okay, den her drejer rundt, den smækker os over. Ej, det gjorde du bare ikke, Torben. Okay, ja. Og... Nej. Okay, vi prøver lige at lade den lande over først. Ja. Og så sådan der. Sådan der. Ej, kom nu. Det blev meget værre, end jeg troede, men ja, okay. Og det får været en stjerne på. Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig. Okay, så er det her. Banker den op. Okay. Det var meget nemmere, end jeg troede. Vi fik dog kun 2 muffins. Ja, 1 stjerne for det. Okay, et gemt kostyme, der er der her. Nørdede sol... Eller nørdede briller, okay. Ja. Okay. Nej. Ja. Jeg ved ikke, om jeg gør noget forkert nu.
Nej. Jo, det har jeg. Tror jeg. Nej, jeg har ikke stadig reddet den. Jeg har ikke stadig reddet den, gutter. Det kan jeg ikke. Det når mig. Jeg ved nemlig godt, hvad vi skal gøre. Vi skal gøre sådan her. Nej, det var lidt forkert. Det når mig. Vi skal gøre sådan her. Vi skal gøre sådan her. Ja. Vi skal gøre sådan her. Ja. Og så skal vi få den her henad. Vent. Lol, det var slet ikke den vej, jeg havde tænkt. Jeg havde tænkt, at den skulle herop over og så herned. Okay, nice. Og fik vi 3 stjerner? Nej, vi fik 2 stjerner. Okay. Lad os se her. Jeg står ikke helt andet her. What? Nå, brug en motor 25 gange. Okay, nice. Men det var ikke helt der ved. Okay. Fyr! Nej. Okay, det er en meget sjov en. Det er en meget sjov en. Okay, så er det så her. Og fyr. Og ned i baljen. Ja tak. Nice. Fik dog kun en muffin, men jeg tænker det er okay. Okay. Vi kan nå. Nu skal jeg se. You have completed all levels in this room. Åh. Okay. Okay. Så er det så her. Okay. Vi har completed alle 24 levels til at starte med. Nice. Du har altså det første rum, og jeg vil sige tak, fordi I så med i dag. Kunne I lide den her lille afsnit, som er mig, og smidt like, kunne I lige smidt dislike. Udover det, så kom med en sjov eller en konstruktiv kommentar ned i kommentarfeltet. Det betyder i hvert fald virkelig meget for mig. Men ja. Det her, det var Cat on a Diet, og mit navn er Tottenskjold, og vi ses en anden gang. Hej.